Jamen, jeg skal beatbox. Nå. Ui, fedt. Ja. Det. I wanna scream for you. I wanna make it up. I wanna make it clear that it is myself. It's gonna blow you away. Knock you off your feet. That's how it's gonna be. Now I told you. Han er jo sit eget instrument. Så wow! Så wow! Så wow! Så wow! Wow! Hvis ikke de kalder det talent, hvad er så talent? Det er jo for sindssygt. Hvad synes I? Vi synes, du var fed. Tak. Det er virkelig svært at gøre, og du gjorde det virkelig godt. Hvad siger sådan en gammel spiller som Jarl til? Jamen hør her, jeg er så på toppen over det. Altså for det første svinger du. Fantastisk. Jeg tror faktisk ikke, jeg har hørt sådan en human beatbox før. Altså så god som det, du laver. Du kan nå at scratche undervejs, du når at synge undervejs, du laver din egen melodi. Jamen altså, du er jo et lille mirakel. Med et ordentligt lækkert hår, vil jeg sige. Det er det. Kæft, det er godt. Jamen altså, prøv at høre her. Det er så underholdende, du er så musikalsk. Du er så gennemtalentfuld. Du ser pis godt ud. Jeg tænker bare på, hvad skal jeg gøre? Hvordan skal jeg formulere? Prøv det skal her. Fandme op at gøre det her, Peter. What you got is.
det trækker lidt hårdt. Men Klinik. Ja, gør det lige, Klinik. Gør det lige. Valdemar, du ved godt, hvad det betyder, når folk står op, ikke? Ja. Tror du, de kunne lide det? Det tror jeg. Jeg tror, de godt kunne lide det. Kan I godt lide det? Ja! Yeah! Og Valdemar, en af årsagerne til, at man godt kunne lide det, ikke? Det var, at det var så knivskarpt, og du har en fantastisk stemme. Så du får et ja fra mig. Mister nummer 1. Ej, spændende. Ja. Hold nu op. Jamen, sikken menu, vi fik der. Er I klar alle sammen? Ja! Ja! Ej, hvor han dejlig. Personally. Pumpestok, hvor var det godt, vil jeg sige. Ej, vi trænger til det i Danmark, sådan noget der. Så er det godt, vi kan levere det. Ja, det var godt. Det var. Prøv at I for sej, drengene. Jeg skal holde en stor bryllupsfest og kunne seriøst godt overveje at hyre jer til sådan et arrangement, for I går lige kroppen på os alle sammen, ikke? Jeg synes, I ser fuldstændig vidunderlige ud. Det spiller for jer. Alt er godt. Fantastisk.